Vi har længe forsøgt at få en kommentar fra Oscars far, Mads Hænum, og han har for første gang valgt at stille op til et interview her sammen med os. Ja. Jeg sidder jo her som en rystet far, når jeg kommer til at tænke på, hvordan Oscar han har haft det svært med altid at skulle dele noget med nogen. Slik og vi spiser det hele selv. Jeg er lige ved at græde nu. Det er frygteligt. Jeg har en oplevelse af, at han suger alt ud, når der er noget. Hånden går bare sådan her ind i munden, uden at tænke på, hvad vi andre. Den dreng, han har jo svært ved at dele noget med andre. Ja. Man er jo rystet. Jeg kan huske en gang, hvor vi havde spist. Jeg tror, det var i Sverige, hvor vi sad hele familien og spiste. Og så han har sådan en eller anden evne til at suge sodavand ud af sin glas 20 minutter før vi andre er færdige med at spise. Og jeg er jo den, der gemmer det. Tit og ofte sidder jeg og gemmer det, fordi jeg elsker den stikkende fornemmelse, der kommer ned i halsen til allersidst. Og så spørger Oscar mig, om han måtte låne og få en lille bitte smule af min sodavand. Og så siger jeg, det må du godt. Og så er jeg lidt uopmærksom, og så suger han indholdet ud af glasset. Der var jeg skuffet far. Virkelig. Og det samme gælder slik. Man deler ikke. Man fylder munden og spørger ingen andre, om de vil have noget. Hvad skal det ende med? Ja. Tror du, at alle de her ting, som der er sket med Oscar i løbet af hans barndom, har gjort ham til den, han er den dag i dag? Ja, han er jo i bund og grund er han jo egentlig meget god. På bunden er han god, men han er bundløs. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal stille op med ham. Jeg glemmer aldrig engang heller, hvor mormor var på I.A. Møllersvej og besøgte os, lige da han var blevet født, og han ammede. Og så mormors kæmpe mælkejord. Hun kommer lige ud af badet, og Anja har ham på armen. Og så ser han mormors batterier. Fuldstændig som syg tager han rundt og skal have fat i de der store mælkejord, fordi han troede, nu skulle han have noget at spise og drikke igen. Vi har taget en snak med Oscars moster, Johan Olsen, samt hendes søn Rasmus, for at finde ud af, hvem Oscar egentlig er. Se Oscar vokse op. Jamen det gik jo fint, altså så længe han ligesom var på det der plan, hvor børnene er små og sådan. Men det største chok, jeg nok må indrømme, at jeg kom ud fra, det var da han nåede en alder, og det var en ret tidlig alder, han faktisk nåede dertil, hvor når han skulle møsse og kramme sin moster farvel, så var det sådan meget med hovedet helt ind i babseværktøjet der, og jeg tænkte, det er kun noget, der sker en gang, det er noget, det er ikke noget, han tænker over. Men det var vist noget, han tænkte over, for det blev sådan fast hver eneste gang, han havde besøg hos moster. Han skulle kramme 3, 4, 5 gange. Det var næsten så det grænsede til det kriminelle, vil jeg have lov til at sige. Det var meget tæt på det kriminelle, ja. Det er nok det, jeg husker allermest med den store forandring, der skete med Oscar, jo ældre han blev. Ja. Hvordan er det, Rasmus, at kende Oscar? Hvem er Oscar egentlig? Altså Oscar, din fætter? Der er mange måder at forklare, hvordan det er at kende Oscar på. Ja, kunne du komme med noget bestemt? Ja, han er rigtig sød, men nogle gange er han også lidt vild. Ellers er han rigtig sød og en god fætter. Nå, du har aldrig haft nogen problemer med ham? Nu skal jeg ikke lyve. Men et par gange, men ellers ikke. Altså konkludere, at Oscar vælger at blive konfirmeret den 20. maj 2011. Og ud fra alle de udtalelser, I nu har fået, og I nu har set af Oscars barndom, så kan vi jo alle sammen konkludere, at det må klart være derfor, Oscar vælger denne vej. Det var alt for mig. Tak for jer.
Er den i gang? Nej. Okay. Hvad vil du sige til ham? Hej Oscar. Tillykke med konfirmationen. Og håber du får nogle gode gaver. Og have en god dag. Hej. det andet det var bare let. Lidt? Let. Nå. Ja. Kan du ikke bare vende om mod kameraet og sige tillykke med konfirmationen? Bare gå hen til konfirmationen og sige det der. Ja. Tillykke med konfirmationen, Oscar. Jeg skal du kigge ind i kameraet. Okay. Okay, vi er klar. Værsgo. Er du klar? Ja. Tillykke med konfirmationen, Oscar, og håber du får en dejlig dag. Kære Oscar, altså den lille bitte dreng, der bare er blevet til en ung mand nu, det er jo ikke til at fatte altså. Og jeg må så erkende, nu har vi lige været sammen her i aften, og jeg er så ked af, at din moster Jorden, hun ikke har haft plads til dig ved de voksnes bord, for du er jo virkelig nået dertil nu, hvor børnebordet det er ydt. Men jeg må se, om jeg kan gøre det bedre, hvis jeg eventuelt finder en anden bolig, gør plads til den unge fyr, og jeg vil se frem til alle de kys og krammer, jeg skal have i fremtiden. Kan du nu have en rigtig god dag? Hej hej. Ja, men så vil jeg ønske dig, Oscar, en rigtig god konfirmation. Håber, du får en rigtig god dag, og håber, at vejret det vil holde. Fra mormor. Lige bortset fra, at jeg som regel tit delte mine ting med nogen. Husk det, lille dreng. Hej Oscar, min skat. Jeg håber, du får en super fed dag. Dagen har jo været i gang, nu når du ser det her. Jeg håber, du har nydt dig. Jeg håber, du har hygget dig. Jeg håber, du synes om vores festlige indslag. Og jeg vil bare ønske dig rigtig meget held og lykke i fremtiden. Og med det liv, der kommer til næste år, når du skal på efterskole. Jeg er stolt af dig. Hej Oscar, rigtig stort tillykke også fra din moster Christine med konfirmationen. Jeg håber, du får en modbydelig god dag, og jeg håber, at vi gør dig flov nok. Ha' det godt.